Jeg hedder Christian. Jeg er pædagog og arbejder i en fritidsklub. Når man arbejder i en fritidsklub, så arbejder man med rigtig mange forskellige unge mennesker med forskellige baggrunde og forskellige interesser. Og det er en af de ting, der gør, at jeg synes, at det her arbejde er utrolig spændende. Og jeg glæder mig faktisk hver dag til, at jeg skal på arbejde. Der er særligt en gruppe unge drenge på 14-15 år, som beskrives ofte som at være rådløse og svært ved at falde til. De kan til tider være en belastning for mine kollegaer, men sådan set også for de andre unge i klubben. De har sådan en, hvad man kan kalde en grænsesøgende adfærd. Men jeg har igennem længere tid arbejdet med de her unge drenge, og jeg synes, at det har båret frugt, og jeg har fået en rigtig, rigtig god relation til dem. I mit arbejde med at opnå den her gode relation med den her særlige gruppe unge drenge, har jeg måttet reflektere en del over mine professionelle såvel som pædagogiske værdier, og er muligvis gået lidt på kompromis med, hvad man kan kalde privatlivets fred, men det har gjort, at drengene og jeg har fået en gensidig respekt for hinanden, en form for ligestilling, kan man sige, og det synes jeg er vigtigt, når man arbejder med den type unge mennesker. Da jeg møder på arbejde i mandags, har jeg en samtale med min leder, klublederen, som fortæller mig, at der er en gruppe unge, der i weekenden har stjålet en knallert og kørt råddent rundt og lavet hærværk og forsøgt indbrud i en kiosk. Og at politiet har ringet, og de vil komme på besøg i klubben dagen efter. Da jeg kommer hjem mandag aften, sådan rimelig sent, går jeg lige på Facebook, som jeg plejer, for lige at tjekke opdateringer og kan se på nogle af drengenes opdateringer, at det er ret tydeligt, at de har været på den ene eller den anden måde involveret i de hændelser, der har været i løbet af weekenden med den her knallert og de her indbrud.